Hvad skal jeg gøre, bror? Du skal gøre det, du gør bedst. Du har altid tænkt på en eller anden måde, du har altid tænkt anderledes. Jeg dør. Jeg dør hver dag. Kender du den der følelse? Jeg kan ikke holde det her ud længere. Jeg kan ikke holde det her liv ud længere. Jeg kan ikke holde det her ud længere, bror. Du kan ikke blive ved med at lave det der imod dig selv. Jeg gav hende alt, hvad hun prægede på. Så gør hun det her mod mig. Hvad har han, som jeg ikke har? Bror, man. Kan du mig, bror, man, nu over telefonen? Hvor er du henne? Jeg har brug for dig, mand.